Tak for det. En lille krukke med grus. Det var blandt de få ting, en mor fik med sig, da hun sammen med over 100.000 andre blev tvunget til at flygte fra sit hjem i Nagorno-Karabakh for et år siden. Det var sidste omgang af Aserbajdsjans totale etniske udrensning af de armeniere, der boede der i 1700 år. Moren fyldte krukken i al hast før flugten, og nu står den på en hylde i deres foreløbige hjem i Armenien. Af og til tager hun krukken, hælder gruset ud i hånden og tænker på, hvordan livet var i den bygd, hun aldrig mere skal vende hjem til. Jeg besøgte familien med en hjælpeorganisation i sidste måned. Det var tankevækkende. 4400 kvadratkilometer taget fra demokratiet, givet til diktaturet i Europa. Verdens ældste kristne område, taget fra kristendommen, lagt under islam i Europa. Med meget lidt interesse fra europæerne. Presset af kommunismen under Sovjet, omgivet af fjendtlige naboer, har verdens første kristne land holdt fast i det, de har givet os. Men mens vi i sin tid fik åndelige værdier fra Armenien, ja, så får vi i dag olie fra Aserbajdsjan. Det er den valuta, der tæller for os. Det med kulturarv og værdier og religion ses af mange som uklart og uvæsentligt. Den holdning kan få konsekvenser. Dennis Serinci udgav i sidste måned en bog om islamisk stats folkemord på yazidierne i Irak. En kvinde fortæller, at man ikke regnede med, at IS ville komme til hendes hjemby i Kocho, for den havde hverken oliefelter eller banker. Men i august i 14 kom de og erklærede, omvend jer til islam, i vores islamiske stat vil vi ikke tolerere nogen vantro. Og så begyndte det islamiske bønnekald at lyde i Kocho. Ingen Gud ud over Allah, kom til bøn, kom til frelse. Drenge blev sendt i træningslejre, hvor de fik muslimske navne og oplært til jihadister. Da forfatteren mødte dem 5 år senere, foragtede de deres forældres tro. Se, der var altså noget at komme efter i Kocho. Ikke banker, ikke oliefelter, men en religiøs overbevisning, et værdisæt, et menneskesyn. Det var det, som krigen handlede om. Det var delvis også det, som udrensningen i Nagorno-Karabakh handlede om. Kristen kulturarv, kirker, klostre og statuer er systematisk ødelagt de sidste år. Nu er kristendommen fortid, grus i en krukke. Fremtiden tilhører islam i en landsdel i Europa. Det er også det, som den mere raffinerede krig i Europa handler om. Når europæiske moskéer finansieres fra Mellemøsten, så er det blød værdikamp. Da tusindvis af europæere tilsluttede sig omtalt islamisk stat, så var det resultatet af radikal værdikamp. Men ikke alle kan se det. Efter at en partiformand var så venlig at dele min tale ved afslutningsdebatten i juni, og den gik viralt, har jeg været i talrige diskussioner, som tyder på, at der er en blindvinkel i denne debat. Man kan ikke skelne mellem spirituel islam og radikal islamisme. Folk mener, at selvom jihadister selv siger, at de dræber for Allah og kommer i himlen som belønning, ja, så passer det ikke. Den lige dræbte Hezbollah-leder Hassan Nasrallah erklærede, at grunden til, at jøderne samledes i de besatte Palæstina, var at Gud ville fri hans undersåtter fra at rejse til verdens ende for at jagte jøderne. Jøderne er nu samlet et sted, og der vil den endelige og afgørende krig finde sted, sagde han. Israel skulle altså forstås som en fælde, Gud havde fanget jøderne i. Fælden skulle så tømmes af Hezbollahs krigere og iranske raketter.
Men folk, der hører det, de benægter det. Måske fordi selve ideen om, at der er en Gud og et liv efter døden, er blevet så fjern, at man ikke kan begribe, at andre indretter sit liv efter det. Og da man ikke kan forstå, at folk har religiøse motiver, så læser man andre motiver, rationelle motiver om rettigheder og landegrænser, ind i deres gerninger. Man fratager andre definitionsretten til det, de selv gør. Lidt hovmodigt, men menneskeligt naturligvis. Vi ser jo ikke virkeligheden, som den er, men som vi er. Men det må dog forundre, at folk er blevet så rationelle, at de har blevet ud af stand til at forstå, at det himmelske kan være vigtigere end det jordiske for andre. Endda når de selv siger det. Endda her i Mohammed-tegningernes land. At benægte, at religion er en drivkraft i politik og krig, er historieløst. Vores egne forfædre har jo kæmpet og dræbt i religionens navn. Da vikingerne døde i kamp, kom de i Valhalla. I dagens terminologi var de jihadister, som blev martyrer. Den iberiske halvø var erobret af muslimer i flere hundrede år, før den blev genvundet af de kristne, i en krig, hvor mennesker dræbte og døde i Guds navn. I 30-årskrigen dræbte og døde vi for den rigtige forståelse af kristendommen. Det var vores version af dagens krig mellem sunni-islam og shia-islam. Korstog, hekseafbrændinger, det er der, vi kommer fra. Den religiøse antisemitisme, vi ser i dag, bør heller ikke være os fremmed, for indtil for få år siden var jødehad en del af den protestantiske kristendom. Bare læs Luther. Bare læs Norges grundlov fra 1814, der forbød jøder adgang til riget. Vi ville forstå de mekanismer, der er på spil, hvis bare vi kendte os selv. Oplysning og sekularisering er gået hånd i hånd og har gjort os i stand til at forstå den logiske, rationelle verden. Paradokset, mener jeg, er, at det, der har åbnet vores øjne for den rationelle verden, samtidig har skabt en blindvinkel, når det gælder de enorme kræfter, der ligger i den irrationelle verden. Vi er blevet så logiske, at vi har svært ved at forstå det ulogiske. Svært ved at forstå, at dagens krige og kampe også i høj grad handler om religion. Ikke bare i Nagorno-Karabakh eller Mellemøsten, men også midt inde i Europa. Ligesom de har gjort i 1000 år. Hvis vores rationelle klogskab hindrer os i at se værdikampen, vil vi tabe den. Forudsat naturligvis, at vi er os vores værdier bevidst og værdsætter dem og føler ejerskab af dem. Hvis man ikke gør det, vil man naturligvis ikke kæmpe for værdierne, og så kan man heller ikke tabe dem, for så har man allerede tabt dem. Europas larmende tavshed om kristendommens totale udslettelse i Nagorno-Karabakh er et tegn på, at vi ikke er os vores værdier så bevidst og ikke værdsætter dem så meget, som vi burde. Vi skal i Europa være åbne og tolerante og mangfoldige og farverige, men vi må også spørge os selv, hvilken farve vi har, og stå op for den og kræve respekt for den. Det bør de mange, mange tusind mennesker, der i næste måned skal til COP29-konference i Baku i Azerbaijan, også gøre. Landets diktator siger øverst på konferencens hjemmeside, at han ser det som et tegn på respekt fra det internationale samfund, at hans land skal være vært. Endnu en gigantisk hvidvaskceremoni er i fuld gang. Endnu en gang med vestlige lande som latterlige statister. Vi må sige fra. Vi må i det mindste gøre det helt klart, at det aserbajdsjanske diktatur ikke repræsenterer vores værdier. De er gemt væk i en lille krukke med grus, der står på en hylde i et fattigt hjem i nabolandet Armenien.